Jeg har tænkt lidt over noget, fordi jeg går sådan rimelig meget op i miljøet. Tænker over, hvor meget engangsplastik jeg bruger og spiser sådan meget klimavenligt og sådan nogle ting. Og så var der noget, der slog mig, fordi det er da meget fint at gøre alt muligt godt for klimaet. Men jeg køber også ret meget tøj. Det er nemlig rigtig dårligt hele tiden at købe nyt tøj. Altså for eksempel en t-shirt, den skal der 1400 liter vand til at producere. Derfor så kunne jeg godt tænke mig at prøve at finde et sejt outfit fra en genbrugsbutik. Så nu prøver jeg at gå i genbrugsbutikker og ser, om jeg kan finde noget tøj, som jeg synes er lige så fedt som det tøj, som jeg kan købe på nettet. Men det er ikke mig, der skal bestemme, hvad jeg skal købe. Det er dig. Så badabim, badabum, tog jeg i genbrugsbutikker og begyndte at lede efter fedt tøj, som ikke er dårligt for miljøet. Og jeg var faktisk virkelig heldig, fordi i den allerførste butik, som jeg gik ind i, der fandt jeg altså den fedeste skjorte. Men jeg skulle lige høre jer på Instagram, hvad I tænkte om den. Og der var altså ikke vildt god stemning. Så jeg måtte lede videre, og jeg fandt også 2 t-shirts, som jeg synes kunne være ret fede. Så derfor tog jeg lige et billede af dem og spurgte jer på Instagram, hvilken en af dem, som I bedst kunne lide. Og nu bliver det spændende. Drumroll, please. Den grå t-shirt. Men det ville være lidt for kedeligt bare med en grå t-shirt. Så derfor skulle jeg også lige høre jer, om jeg skulle have en rød eller en sort trøje på indenunder. Og hvilken en af dem, som det blev, det må du lige vente med at se til allersidst. Fordi jeg fandt verdens fedeste hat. Men da jeg spurgte jer, hvad I synes om hatten, der virkede det ikke som om, at I var så imponeret. Og jeg kan jo selvfølgelig ikke gå rundt med numsen bar, så derfor skulle jeg også lige finde nogle bukser. Og jeg fandt et par klassiske sorte bukser, og så et par bukser med nogle farver. Og I valgte, at jeg skulle købe dem, som hedder farver. Men vi er ikke helt færdige, fordi nu hvor at jeg ikke måtte få en hat, så tænkte jeg, så skal der lige et smyk på. Hov. Ja. Så er jeg tilbage. Der var nogle steder, hvor det var lidt svært at finde ud af, hvad I lige mente, jeg skulle. For eksempel der med hatten. Altså selvom der var virkelig mange, der sagde nej til, at jeg skulle købe den, så var der altså også nogen, der sagde ja. Så. Derfor kunne jeg så ikke lade være med at købe den alligevel. Jeg synes altså, den er ret fed. Jeg ved ikke, hvornår. Det er fastelavn lige om lidt. Der skal jeg have den på. Og jeg ved godt, det her er en plastikpose. Og jeg har lige sagt sådan noget med, vi skal passe på miljøet. Men det er en genbrugsplastikpose i den forstand, at det er en, som nogen har givet til genbrugsbutikken, som de så kan give til mig nu. Og jeg lover også at bruge den flere gange, og ikke bare smide den ud eller smide den i naturen. Er du klar? Så jeg se det smukke outfit. Hvis jeg skal være helt ærlig, og det skal man jo, så er jeg faktisk ikke så vild med bukserne. Så dem tror jeg, at jeg kommer til at give til en anden genbrug, så er der nogle andre, der kan få glæde af dem. Men til sammen, der kostede hele det her outfit 130 kroner. Det synes jeg altså er ret billigt for 2 trøjer, 1 halskæde og 1 par bukser. Så alt i alt, så vil jeg sige, at det har været en succes. Tusind tak, fordi du så med. Og også tak, hvis du var med til at stemme inde på Instagram. Skriv lige ned i kommentarfeltet, hvad du synes om at gå i genbrugsbutikker.